Vi forventer at åbne medio februar. Fødevaremarkedet Meny holdt onsdag rejsegilde for håndværkere og samarbejdspartnere på den gamle postgrund over for Netto på en ringvej i Fredericia. Vi har holdt rejsegilde. Okay. Skal man jo, når man har gang i et byggeri, så byggeriet kan fortsætte godt. Vi forventer at åbne medio februar. Jeg har ikke sat en fast dato på det endnu. Men byggeriet er godt med, så vi regner med, at vi kan holde vores planer. Vi åbner min nye fødevaremarked med et hav af gode produkter, kvalitetsprodukter. Vi har sat overlæggeren højt, vi har også sat overlæggeren højt på personaldelen, så vi kommer med en betjent afdeling i både fisk og slagter og delikatesse og med faglært personale. Så har vi også en flot grøntafdeling, hvor vi kommer med virkelig høje kvalitetsprodukter. Så alt i alt, så ligger vi i overlæggeren højt og kan lidt mere, end vi synes, et fødevaremarked normalt gør. Hele huset er cirka 1800 kvadratmeter, og selve butikken bliver lige godt 1300 kvadratmeter. Nu så vi jo her for nylig, at den sidste slagterforretning den lukkede. Så jeg tror, at fredericianerne bliver glade ved, både at vi kommer med en fiskeafdeling, og vi kommer med en betjent slagterafdeling og delikatesseafdeling.